kommet med bussen. Klokken den er 5. Vi er vågen. Vi er vågen. Sådan der. En time, så er vi klar. God bus. God bustur. Så er vi kommet til Orseas. Så skal vi 2 timer til løbsstart. Så skal vi sådan set bare have tiden til at gå. Jeg sidder og laver ingenting. Måske på toilettet. Se, solen er ved at stå op over bjergene. Klar, Jeppe? Altid. Jeg sagde ikke. Det var sgu noget af en bustur. Ja, jeg fik lige blundet lidt heldigvis. Nej, jeg flyver. And guys, what a race we had last year as well in the women's field. In first place, our champion last year, Tony McCann from South Africa. She won the race last year in 5 hours. Så er vi kommet ind i vores startboks. Det er delt op efter startnummer. 45 minutter til start. Første station i Champelac. 7,4 km. Tog en time og 10 minutter. Hvor fanden har jeg glemt den? Så er der sgu køer med klokker på. Kæft, hvor er det fedt. Det er fandme hårdt, men det er altså smukt. 2 kilometer til toppen på La Guillette, og så går det heldigvis nedad en 4-5 kilometer. Det har vi brug for. Og der er Jeppe, det er fandme stærkt.
Så er der tanket op af energi. Skal sgu have lidt at spise også. Hvad siger du? Jeg er klar til at rock'n'roll lige om lidt. Ja, vi er klar. Jeg er klar. Ja, lige om et sekund. Det var bare forårsmagen med 2 stigninger af 500 højdemeter. Nu tror jeg, der kommer 1 af 1000. Gør der ikke det? Oh. Så er vi på Col de Balme, over 2000 meters højde. Her er sgu ingen træer. Det er koldt. Det er koldt. Det var bjerg nummer 2. Nu skal vi fandme nedad. Så skal vi ned. Det skal vi fandme gøre. Og så mangler vi kun et bjerg. Ja, det er voldsomt det her. Det er virkelig en voldsom tur opad. Men det ser ud til, hvis vi ser der og kigger ned, at der ikke er klipper. Der var klipper hele vejen herop. Ganske mobil. Så vi er Argentière. Vi skal op ad det sidste bjerg. Og så er der bare 7 kilometer hjem. Mine lægmuskler, de er fuldstændig smadret. Der blev de på vej ned ad det her bjerg, og folk de er bare fløjet forbi os nedad. Håber det er bedre opad. Jeppe han er godt kørende stadigvæk. Så er det sidste opstigning til La Fléchelière, tror jeg det hedder. 625 højdemeter opad. Det er helt rart lige nu det går op. Det fortryder jeg om 5 minutter. Og derefter er det 7 kilometer direkte ned i Chamonix. Det glæder jeg mig ikke til.
Jeppe, han er godt kørende. Klar på benene. Jeg har ikke kunnet sove ordentligt de sidste 3 dage, men jeg garanterer, at i aften, der går jeg helt kold. Det sidste stykke her op mod Flækkelære, det er simpelthen skipisterne, vi går på. Det må være den sorte løjpe, det her. Hold da helt ferie. Vi skal derop til den skihytte der, og så er det bare nedad resten af vejen. Så er vi på vej nedad 5 kilometer igen. Det er modbydeligt det her. Simpelthen modbydeligt. Vi bliver overhalet til højre og venstre af folk, som rent faktisk har nogle lægmuskler tilbage. Så løber vi ind på sidste kilometer. Eller løber. Vi er på vej. Vi er på vej. En ting er helt sikkert. Det har været fedt, men det har fandme også været hårdt. Vi skal over vejen. Lad os glæder mig til at skal ned ad de trapper. Og vi pakker stavene sammen. Det var sgu det for i dag. Det er helt som gelé. Der kan tage fra os, at vi kan holde ud i 13 timer. Det kan jo godt på. Det er sgu godt gået. Det synes jeg fint også. Godt gået, Jeppe. Godt gået, René. Det bliver så ikke til solnedgang. Nej, men så prøver vi det. Vi skal den her vej. Ja. En kilometer. Ah, yes, merci. On your right. Okay. Ja. Så siger damen, at der var tennisbanerne. Det vil have et behov i morgen. Nej, Jeppe havde overvejet at tage op og spille tennis i morgen. Det bliver ikke til noget. Jeg går altså over her. Hvor skal vi hen? Ja, oui, merci. Well done, guys. Well done. Thank you.